seems good. A bomb must be located and defused. Igen nedenunder. Jeg kommer med dig. Activating adrenaline surge. Target located. Let's see them right now. Han døde der. Og vi har stadig Twitch der udenfor. Sucker. Sidste kæft. Oh shit. Okay. Oh shit, man. Det var godt, jeg så Frank hen mod den der. Skidde lige bukserne, man. Kraftedeme miste hovedet. Nej, en ægger, prøv en ægger, prøv en ægger, prøv en ægger, prøv. C4 is up! Structure is down! Four set, detonate! You have entered an enemy controlled area. Leave now. Jump, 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 jump! Sacrifice, man! Fucking sacrifice, man! Your location has been compromised. Prøv lige at komme over til mig, Mathias. Prøv lige at komme over til mig, skynd dig herovre. Jeg har lavet hul i væggen herovre. Prøv lige skynd dig. Prøv lige. Vi siger fuck! Vi siger fuck! Jeg skød ham, slandt ham sådan der. Rush, kom, kom, smad. Nej, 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 nej. Hvad var det nu? Du tør ikke løbe ud. Giv mig fucking attack, og så smadrer jeg dem kraftedeme nu. I næste videoklip, det gemmer jeg lige. Og så sætter det i starten af det klip, hvor du bare bliver headshotet. Hvad? Jeg venter til, der kommer et eller andet lort, og så klipper jeg det sammen, til du bare bliver headshotet lige efter du siger det der. Giv mig tag, og så smadrer jeg dem. Puff! Mit tag! Opmærksomhed på mig, fordi jeg gik forbi døren anden. Der er en ned ad gangen længere nede. Okay, der fik vi 3K, så er det bare op. Kom, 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 kom. Nej! Lige til venstre, når du går med. Lige til venstre. Lige der. Lige hoppet igennem. Claim that bitch. Så skyder du bare det. Hvorfor skyder du ikke bare et større hul, i stedet for at brænde hul med dem der? Det ved jeg ikke. Fuck. Fuck, hvor nasty du all bang. Oh my god. Så jeg regner hele mit gennemsnit ud, fordi det er det, der gælder. Fuck this shit! I am out! Goodbye! Oh my fucking god! Hvem er det nu? Johan, jeg downer den lige! Jeg downer den lige! Made a mistake.
Nej, det er teamet, der er bag ham. Bum, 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 bum. Hallo, motherfucker. Sucker, sucker, matikker. Fuck. Sucky, sucky. Hololololololol. Sucky, sucky. Bare jeg begynder at choke til sit. Jeg vil choke på mit eget spærm. Og sæd spyt. Godt reddet, ikke? What the fuck? Jeg har et kæmpe dårlig held, det der. Jeg kan sige, hvis der er en til højre. Jeg kan så ikke sige. Åh, oh, nej, Legion er her. Lige der. Åh, oh, den sad perfekt! Åh, oh, der er en mere. Ja, tryhard er her, tryhard er her. Gå væk. Åh, oh, Frost er her, Frost er her. Pinger. Jeg pinger ikke. Du er syg! Du er syg, Will! Du ramte hende med den der. Den bounced af hende. Clash er bare en lyder. Fatter hvorfor hun eksisterer. Er det det samme, hvis Montana Twitch har knaldet? Du så, hun kom til livet. Ah, Monty og Twitch i stroen. Ja, ja. Okay. Monty står ret der på sådan en drone der. Ja, okay. Tak. Eller skal det være, den bare stod og zappede ham i dilleren? Sådan, du ved, indtil han kom på den. Ja. Yeah. Lukker røven nu. Fuck, tak.